Når vi danskere kæfter op om vores egne værdier, så glemmer vi, at de grimme værdier, det er faktisk også nogle af dem, vi praktiserer aller tydeligt. Samfundskritik og opera. Buspassagerne på linje 4 mellem Bredballe og Søndermarken bliver udsat for lidt vejret i denne uge. Ja, jeg synes, det er fint, og det er meget hyggeligt. Lidt på en eller anden måde provokerende, men alligevel... Det var det overraskende sådan første gang, du så den. Ja, lidt gjorde jeg nok. Så lige pludselig tre mennesker i bussen, og med noget, så er der en, der rejser og begynder at bede os om at sige de til hinanden og spørge, hvad naboen hedder. Ja. I bussen fortsætter journalist og studievært Tom Steno sin opdragelse. Jeg har set et billede på, at vi som befolkning har en så degenereret omgang med hinanden, at jeg bliver ked af at være dansk. Og derfor er jeg sådan set også ked af, at vi nu nærmer os trafikpladsen nede i Vejle, for jeg synes, at nu jeg har talt mig så bare, og jeg kan mærke, at jeg kan blive ved med at tale, indtil I faktisk omkommer. Jeg synes, at det er en form, som er afsindigt provokerende. Fordi at jeg ved jo godt, jeg tog fra København til Vejle, og der købte jeg DSB First, fordi jeg ville ikke forstyrres, og jeg ville gerne være i fred. Og så går jeg, Gud hjælp mig, ind i en bus og irriterer folk ved at tale uafbrudt. Og der er ingen, der har bedt om det. Og det, jeg taler om og har talt om på de ture, jeg har været, det er det, delvis, at de skulle prøve at sige de til hinanden resten af dagen. I hvert fald, hvis det var folk, de var kendt. Fordi at jeg tror, at hvis vi begynder at lege med at sige de, så vil det virke akavet, og det vil virke lidt komisk. Men så kan det være, at vi kan få hinanden til at grine, når vi står i kø eller på anden måde møder hinanden i det offentlige rum. Kunstnerne kan opleves for sidste gang i både Vejle og Fredericia fredag.